Er det dine kaniner, Harley? Ja, hvad er det der? Ej, hvor er de søde. Har du set med Maja? Hvad hedder de? De hedder Dove og Marley. Dove og Marley? Tør du godt tage dem op? Men de ræver. Nå, kan vi ikke prøve at se dem? Er der ikke nogen, der tager? Nej, den hvide er de meget sorte. Hvide er den hvide? Ja, den sorte biver. Ej, har du kaniner, der bider, skat? Ja. Nå, men er der slet ikke nogen af dem, du kan tage op, så man ikke kan prøve at holde en? Jeg vil holde den sorte. Kan du det? Okay. Så tager den sorte op. Hvad med dig, Sofia? Jeg vil ikke holde nogen. Det er en sten, stjernesten. Nu tager tør, nu tør. Okay, må de godt prøve af den? Nå, de er måske slet ikke tamme. Hvor er Thomas? Du har da siddet med en engang. Nu tager Holly, jeg må ikke gå lige her, for jeg fimler lige, mens du skal stille dig der. Sådan. Oh my god. Tag den til mig, Brian. Det er din far. Åh, den er vild. Den river meget. Og det kan jeg altså godt se. Jeg skal med i den river. Du skal altså lige være forberedt på, at den river. Den river godt mig engang. Du skal lige vente om, så jeg kan se dig, skat. Ej, hvor sødt. Den river altså ikke med. Prøv at se Carla. Prøv at sætte den, så Carla kan sige hej. Nej, jeg skal lige se, hvad Carla siger. Ej, Carla tror, det er en hundevalg, Thomas. Men Carla, hun napper også, inden den vil passe. Det bider hun, bider ikke. Bider hun i dem? Ej, Carla, du skal altså ikke bide den. Og hun tror, hun kan lege med den. Carla, stop! Nej, det, du tror ikke, den kan gøre den for tredje, hva'? Ja. Oh my god, Carla tror altså... Carla tror simpelthen, det er en hundevalg. Carla tror altså, det er en hundevalp. Ej, hvor er de henne nu? Ja, og jeg tror altså, de hygger sig, at jeg tror altså ikke med de små chihuahua-tænder. Nå, se, Carla vil gerne lege med. Carla vil altså gerne lege med kaninen. Hvad er det, Carla? Har du fået en legekammerat? Nu får kaninen da også afreageret. Ej, det synes jeg altså er lidt sjovt, at de der kaniner... Jeg synes faktisk, det er lidt sjovt. Nå, må du ikke være med? Kom igennem hangen. Må du ikke være med?